Hej Anne. Hej Anne. Ja, det her det er vores Pinocchio-projekt. Som vi ser her, vejede vores 40 Pinocchio Haribo poser. Yes. Og har vi fået vores antal fordelt i de her 8 cirka intervaller. 5, måske 9 intervaller. Ja. Og det har vi været om til frekvensen. Det har vi gjort ved at vurdere vores antal med den samlede observationssæts størrelse. Som er 40. Ja, og her har vi ligesom lagt vores værdier sammen for at få de kumulerede frekvenser for at lave sumkurver. Og her har vi vores gennemsnit, som jeg regner ud ved at tage midten af intervallet, altså gennemsnittet, der har vi taget vores observationer. Det er så det, man kalder gennemsnittet af gennemsnittet. Det vil sige, at vores gennemsnitsvægt på de her Haribo-poser, det er 11,46 gram. Ja. Og her vil vi se, Frederik snakker lige om vores histogram og vores sumkurver. Yes, tak. Her er vores histogram, som vi har lavet ud fra vores frekvenser og antal. Og nedenunder det, der ser vi vores sumkurve, som er lavet på de kumulerede frekvenser og antal. På sumkurven, der kan vi også se vores nedre kvartil, som er tilsvarende 25% eller mindre. Den er 10,82 gram. Vores median, der er 50% eller mindre, den er 11,55 gram. Og vores øvre kvartil, der er 75% eller mindre, den er 12 gram. Ja. Og her har vi fået vores opgave, vi skal finde ud af, hvor mange procent af poserne, der vejer over 10,1 gram. Så har vi GeoGebra, så har vi lavet sådan en meget fin ikke der er 10,1. Så har vi brugt skæringsværktøjerne til at finde ud af, hvor de krydser. Så kan vi se herude, at det giver 3,5, det vil sige 3,5%. Og ned efter, de vejer 10 gram eller mindre. Yes. Så går jeg lige tilbage til Word. Når jeg har det tal, så trækker jeg det bare fra 100%, som vi kan se her. Og det giver 96,5%, og det vil sige, at det er den procentmængde af poserne, der vejer over 10,1 gram. Så har vi fået et spørgsmål, der lyder sig. Hvor lidt skal der være i en pose, før den er blandet blandt de 10 letteste? Blandt de 10 letteste, det er sådan det var. Og der er vi kommet frem til meget komplicerede matematiske udregninger, at der skal være 10,55 gram eller mindre i en pose, før den er blandt de 10%. Det brugte vi GeoGebra. Yes. Sandsynlighedsregning. Super. Hej. Ja, farvel. Fuck. Du skal validere det, ikke? Der.